Så har vi fået en Hymer Exciting 470 hjem til campinggården i Ormslev. Her med helt ny bagende i 2017 modellen. Vi har taget den hjem med designpakke med glatte plader. Vi har alufælge. Vi har seng i midten af vognen. Fritstående dobbeltseng, men trods det har man lavet ved Hymer, så man kan lave en surfklap, der kan gå hele vejen ind under sengen. Og naturligvis glasfibertag. Og alko under vognen. Lad os prøve at gå ind i vognen. Så er vi kommet indenfor i vognen. Her med dobbeltseng. Fritstående dobbeltseng. Rigtig stor plads her under sengen. Og som vi så udenfor med serviceklap ind under sengen. To dejlige klædeskabe her på hver sin side af sengen. Vi har spots, dejlige dybe overskabe. Og så kan man selvfølgelig lukke af her i soveafdelingen. Så har vi et 142 liters Tedford køleskab. Så har vi dejlig badeværelse. Igen Tedford. Med godt med skabsplads. Så nu ellers bare lige kan finde ud af, hvordan man åbner dem. Det gjorde man sådan der. Man er lidt bange for at tage ved det her, når det er lidt koldt. Rigtig rummelig badeværelse. Køkken. Dejlige store skuffer. Bestik og alt, hvor man har det hele vejen ned igennem. Vi har spot herunder. Lidt skabe herunder de store skabe, eller ja, de store skabe. Igen her, store skabe med hylder. Vi har taget vognen hjem, som jeg sagde udenfor, med elegant pakke, det vil sige glatte plader og alufælger og lidt forskellige ting her, med murens dør også. Og vindue i dør. Vi har en dejlig stor rundsækkegruppe. Stor taglue over rundsækkegruppen. Rigtig godt med skabsplads hele vejen rundt i vognen. Vi har Truma varme. Blæsevarme. Vi har lidt aflægger plads hernede. Vi har lidt bordplade her til, hvis man lige skal, så har vi her lidt fralægger plads. En helt igennem rigtig, rigtig lækker vogn. Vægt 1125 kilo. Tror jeg det er, eller 1175. Ja, 1175. 1700 totalt. Vi har taget den hjem med lidt vægtforhøjelse. Vognen står til en grundpris på 164.900. Så har vi elegancepakken til 9.500. Så alt i alt render vognen op i 178.000, som den står. Jeg smager godt brandalarm her, så helt igennem en dejlig vogn. Fra Hymer.